Og så derude i dag, der har vi en, øh, ja, en pakkeåbning Og det er jo som sagt blevet torsdag, ligesom det er hver øh, uge Så bliver det torsdag en gang om ugen Så det vil jo så sige, at vi har rewards øh, Og ja, vi øh, åbner min egen her til YouTube Og så øh, åbner vi andres, det åbner vi på Twitch Så linket det står øh, op i toppen af skærmen øh, Ja, det står der hele, hele tiden øh, Så ja, lad os... Øh, jeg har, jeg, har, klaret nu, øh, den her mega duel her til at starte med, så den kan vi lige starte med at claim. Så får man en, hvad er det en 55 k pakke oven i Så det er jo mega nice. Øh, men ja, vi kom i rang øh, rank 3, tror jeg. Lad os se, please. Jo, ja det gør vi. Vi tager de her 6 pakker her. Det gør vi. Bum bum. Division Rivals 3. Rang 3 i Division 2. Så ja, jeg tror jeg går efter at ranke 1 den her uge Nu må vi lige se, jeg kan ikke love jer noget I må ikke, I må ikke regne med at jeg kommer i rank 1, det kan jeg ikke love jer Desværre Men øh, ja Som sagt, jeg er begyndt at øh, streame på Twitch Og øh, ja, det er mega fedt, så jeg håber at I vil komme ind og se med linket Som sagt i toppen af skærmen her Så vi skal lige have en øh, Pogba Det er sådan set det jeg stræber efter at vi får, det er uh, Pogba Så ja og man plejer at få god med en nose på den bagerste Så lad os lige få en Pogba Okay, vi får en Cine. Not bad, not bad, not gonna lie Not bad Okay, det var faktisk synd nok det der Lige får sådan en lille bedre en der Øhm uh, Lad os se her Så kan vi også tage Nej, der virker nose der virker nose -ick. Der er det venstre tommelfinger Pogba <coughs> Pogba, Pogba Okay, vi får ham her jeg har set, han, han havde en lidt fin kort, jeg kunne dog ikke, jeg kan dog ikke lige noget, men altså Insigne, det er jo ikke, det er jo ikke dårligt, det er jo ikke dårligt, det er en fin indskifter. Øhm, så ja, husk, der er 12 timer stream på lørdag kl. 10 om morgenen til 10 om aftenen, bare, øh, bare lige info. Okay, vi har mange pakker, jeg tænker, vi starter med en to spiller guldpakke, det må jo nok være den værste, måske. Altså, man ved aldrig, man kan få noget, men øh, lad os se. Lad os se, hvad vi kan få. Der kan vi ikke få noget. Øhm, og I må meget gerne skrive, hvad I enten er gået i Food Challenge, eller hvad, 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 hvad I får i pakkerne. Øhm, selvfølgelig, hvis I vil have dem åbnet mig, så er det jo bare med at gemme jeres rewards. Øhm, jeg åbner både pakker øh, i dag, torsdag, fredag og lørdag. Hvis, øh, hvis man vil gemme så, så er man meget velkommen til det. Og her får vi board, hvor Belgien sender Øh, hvem er det? Er det Ja, det er Fatonken. fær nok. Det er altid noget at starte ud på, kan man sige. Mindst er det 83. Øh ja, jeg har jo lavet en iconpack, øh, Icon Pack, så hvis I ikke har set den video, så kan I se den lige efter den her video. Øh, hvor jeg pakker den sindssygt Så jeg vil ikke spoil noget for jer, hvis I ikke har set den Så øh, gå ind og se den på kanalen bagefter det, øh, Den burde ligge derinde som en af de seneste videoer hvis I ikke allerede har set den. Kan okay, med sådan en untradeable, sådan her Øhm, sådan der. Det er egentlig nogle fine vores til at starte med her, lige til at starte stille og roligt ud på. Øhm, nu ved jeg så ikke lige, hvorfor der ikke sker noget. Okay, tak. Jeg lige, Åh oh nej. Okay, vi har en masse mega pakker, så har vi, jeg tænker, vi åbner de her først. Så ja, lad os bare pop dem. Se om vi får noget lækkert. Øhm, Please, ingen worker der board, det er noget, det er noget, det er noget 85 please, uh, under NA 84, okay Fordi jeg har jo lige rippet min klub fuldstændig på grund af icon pack Så jeg håber jeg kan få noget, noget tilbage nu under nar han brugte vi i hvert fald, så det er faktisk fint Det er faktisk fint Så vi tager også lige den anden af den her, bum Lad os pop den og se hvad vi kan få Det er ikke fordi vi regner med det store, men lad os lige få det Nej, ingenting men øh, altså det er også fint nok Jeg skal bare have en masse spillere i klubben I kan se jeg har ikke øh, så mange mere Men det er fordi jeg har brugt dem alle sammen På en på en masse dumme specier, altså, Så det er også min egen skyld Men øh, ja der skal fyldes op i klubben igen Hvis man skal sige det sådan øhm, Så tager vi to mega pakker Det burde være de her der er untradable Så den popper vi lige hurtigt øhm, Kom nu Please Ingen walkout Heller ikke bort, okay vi skipper Vi skipper, vi skipper Okay, det var untrade rope, godt. godt Lad os se her, han lærer Tillykke med transfer Eller ja, jeg ved godt, han ikke ser med, men øh, Hvis der er nogen Ajax fans, så øh, jeg vil bare sige tillykke med ham, fordi han, jeg tror han er meget bedre i Ajax, fordi han er ikke, han er ikke en Premier League spiller, det er han ikke Den, Det, var han ikke god nok til, han skulle ikke nok mål for West Ham, så Vi får simpelthen ingen boards i øhm, to to megapakker her for Division Rivals og lidt spil lidt spil af Division Rivals øhm, så har vi to megapakker som er tradable burde det være ja det er jeg ret sikker på det er. så lad os se hvad det kan byde på kan man en workout? ingen workout der er heller ikke board okay okay EA det kan simpelthen ikke kan, kan de virkelig lade være med at give mig en workout i en hel pakke det håber jeg virkelig ikke jeg håber at vi virker, at virker at ikke. virker Fordi Insignia det, det er simpelthen for dårligt, det er vores bedste spiller vi har fået i alt Kom nu Ingen var okay der er heller ingen, board. okay de giver os ingen board i 4 megapakker pakker Ingen board skudder Nu har jeg aldrig set lignende, men altså det spiller Jeg kan ikke klage som sådan, fordi prøv at kigge på, hvor mange spiller jeg får her Det kan jeg jo altid bruge Øhm, og så har vi ikke med den lort der Så øh, skal vi tage den her mega pakke med sjældne kort, som jeg havde fået et objective i den der mega duel. Så ja, lad os lige få en orkort her. Det kan vi godt. Bords, ej der er ingen. Okay, jeg er helt død Men der kan jo godt være board bag sådan en her, det ved jeg. Der kan være board. Så lad os se om vi ikke lige kan få en board. Dyt, dybt, Okay, der er mange spillere i den her pakke. Er du gal? Der er mange spillere er du Det mange Okay, jeg er nødt til at smide De fleste af dem ud Ja, det var jo det var jo Nu får vi lige hurtigt en guldpakke her Der kan vi lige hurtigt komme igennem hurtigt Lad os se her Ikke noget rare Det er vel bare, der ligger vel en tre spillere i den her Så det er jo egentlig fint nok Det er jo egentlig helt fint, ja, tre spillere Som sagt Så bare væk med det der Så når vi tager 50k pakken Lad os lige uh kan vi ikke lige få en Pogba indform, det kunne være mega nice Eller sådan en eller andet... Penjetter inform, sådan noget i den stil Vi laver i hvert fald Nose Pack Nose Look Nej, Nose Pack No Look hedder det, ikke Nose look. Så jeg kigger ikke, godt please være en out Jeg bliver så glad hvis det er en walkout, come on Er det walkout please? Er det please en walkout? Jeg tror det er en walkout Jeg tror det er en walkout jo, det er det sgu også, Ederson mand Ederson, nice Okay, det er faktisk fint nok Det er faktisk fint nok, ham brugte det også Lad os se om der er noget bagved Please, foran Okay og går han for noget? 30k Ah, det er måske ikke lige særlig godt Det, det er fint nok Så får vi Bonucci Går for en 20k, og så Ederson han går for så ja, det vil jeg jo egentlig sige at diesel. Det er en diesel pakke det her gutter Det er nok den bedste 50k pakke jeg har fået indtil videre Så det kan jeg jo kun være tilfreds med Men øh, ja Jeg vil sige tak fordi I så med øh, Det var alt for den her pakke husk at jeg åbnede rewards for jer Så gem jeres rewards øh, Ja Ellers vil jeg bare sige ind og øh, hvad hedder det, se den ikonrulle der jeg laver, den er mega intens, øh, så ind og se den. Og så vil jeg egentlig bare sige husk at like og subscribe Og følg min Twitch Den er, den er lige på skærmen her Så ja Ind og, ind og følg den Sådan så I kan Så kan I øh, se med på streams Når der bliver åbnet icon pakker og rewards Og alt det der længere, Så ja ind og følg den Ellers vil jeg sige tak fordi du så med Det var alt for denne gang Ses næste gang Hej hej